Hold kæft, et tabersted, mand. Her er toilettet. Og badet, og det deler med de andre på gangen. Claus, vi ligger og boller. Men vi andre skal også være her. Ja. Hold kæft, det er garn, mand. Jeg tror, det er fast af navn. Hvad fanden blev du på? Ved du, hvad jeg kunne have fedt? Hvis man havde sin egen lejlighed inde i byen. Det er løgn, mand. Vi flytter ind næste uge. Jeg bliver nødt til at gå. Hvor er du derhenne? Kom herover og sæt dig. Hallo, kig på mig, når jeg taler til dig. Behøver jeg kigge på dig, bare fordi du taler til mig? Jeg kan sgu da godt høre dig alligevel. Ved du, hvad der kunne være rigtig fedt, hvis vi havde en seng lige nu? Hvad har du så tænkt dig? Hvor fanden skulle jeg vide det fra, mand? Og så skal I lære jer, når vi skal i byen. Altså. Har hun knæppet med ham? Altså, hvad tror du selv? Må du da tage dit lort og fucking helvede til? Hvor gør du det, din sorte svin? Er det Dennis, jeg? Vi boller.